18-nyhederne. God aften. I dag er det 100-årsdagen for 1. verdenskrig, og vi vil derfor kigge tilbage på nogle af årsagerne til krigens udbrud. Der er mange spekulationer omkring, hvorfor denne krig brød ud. Men vi har i fællesskab med Danmarks Historiske Institut fundet nogle af de vigtigste årsager. Stormagtsmodsætningen siden 1870, den økonomiske konkurrence, sociale modsætninger, ultimatum Østrig-Ungarn og Serbien, Lloyd George og mordet i Sarajevo. Vi har i denne anledning fået besøg af 2 af Danmarks førende historikere inden for dette område, Jacques og Lis. Velkommen. Pæn goddag. I har brugt rigtig mange år på at forske i årsagerne til krigens udbrud. Det er korrekt. Ja, og I har nået frem til en fælles konklusion. Nej. Men med jeres store forskning på området, kan I da fortælle mig nogle af årsagerne til, at krigen brød ud? Ja, det var kun på grund af mordet i Sarajevo. Nej, Bjørn. Det var bare en del af årsagsrækken. Hvad skete der i Sarajevo, Bjørn? Jamen, i 1914, faktisk den 28. juni, dernede i Sarajevo, der blev den østrig-ungarske tronfølger ærkehertug Franz Ferdinand myrdet. Og han blev myrdet af den serbiske nationalist Gavrilo Princip. Og det her mord, det startede simpelthen med at udløse en krig imellem Østrig-Ungarn og Serbien. Og efterfølgende, der kom der en række krigserklæringer imellem de andre lande, og så til Første verdenskrig. Det lyder spændende, Jacques. Men du er ikke helt enig, Lis? Nej, det er jeg bestemt ikke. Nej. Der er mange årsager til, at krigen brød ud. Men jeg er næsten sikker på, at det var Østrig-Ungarns ultimatum til Serbien. Kan du fortælle mere om den hændelse? Okay, nu skal du bare høre. Østrig-Ungarn opstiller et ultimatum efter mordet i Sarajevo, som de forventer vil blive opfyldt. Svaret fra Serbien, de viser faktisk rigtig positivt over for disse omvæltninger. Selvom at Serbien ikke forstod alle disse erklæringer, vælger de alligevel at efterfølge Østrig-Ungarns. Og herefter der bryder krigen sig ud. Men hvilke kilder har du til det, Lis? Jeg har et dokument, som blev afleveret i Beograd den 23. juli 1914, hvor afsenderen er Østrig-Ungarn, og modtageren det er Serbien. Jamen, hvilken kildetype er det? Jeg vil ud fra professionelle vurderinger sige, at det er en konfidentiel, da den er afleveret med henblik på, at det skal holdes hemmeligt imellem Østrig-Ungarn og Serbien. Jamen, før det bliver en god kilde, så skal den jo være samtidig. Er den det? Ja, det er den. Den er skrevet meget kort før, at krigen er brudt ud. Men der er jo tendenser i den, Lis. Ja, det er der nok. Østrig-Ungarn de prøver at opstille nogle krav til Serbien, og Serbien svarer jo rigtig pænt, men alligevel bryder krigen ud. Så det vi kan konkludere er, at der ikke ligger en bestemt årsag til, at 1. verdenskrig brød ud. Ja, det vil jeg sige. Og det var alt, hvad vi havde for i dag. Eller for i aften. 18-nyhederne. God aften. Så havde du ikke sige til, at du sagde. Nej, fordi